skal like alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid. Så nu ved I det. Ja. Også selvom du ikke forstår det. Nu er dejligt at få det sagt. Mm. Så selv der siger. Ja, her kan jeg. Nu skal jeg komme hjem til Los Angeles. En mine, så det er derfor, man er krig. Men hvilken slags? Ja, at Don Parasol ikke vidste noget. Så kaptajnen vil beholde udbyttet selv. Det er jo forkert! Ja. Det her er vist... Så får vi lige lidt mere med en pegen. Se igen ud med den. Jeg tager mig en lur. I skulle følge mit eksempel. Det skal vi nok! Afsted! Ja. Udover dig og Ines, kender ingen andre til den. Min bedste ven hernede. Jeg har selv indfanget den her fuldblodshest. Ja. Jeg fik eneboer til at tage sig af ham, mens vi var... Hvad er den der?